slet ikke kendte dig med tøj på. Op i vågner klokken 12, ønsker hverken fan i vold, vender sig i sengen og flår i klokkestrengen. Kommer kaffen ikke snart? Nå, natter, det var rart. Hvor var det hun boede? Åh, min stakkels hoved. Bobby, du må have ondt i håret. Hvis ikke, så skal du se, du får. Med dobbelt portion shampoos i Drachmanns kron. Den var slem, sikken M. Enden af fem, kom du hjem. Jeg må ærligt sige, den var lige oppe over byen. Nu er klokken blevet tre. Bobby skal til tango te hjemme hos Camilla, og hun har egen villa. Bobby danser rigtig skidt, ligesom Richard gør så tit. Og når frem jeg triner, pigebarnet griner. Bobby, du må have ondt i håret. Hvis ikke, så skal du se, du får. Ikke som flokken, man vrikker altså sådan. Og jeg må masse på med den små arv, min tog. Kan du se min pige nu, lige oppe over byen?